Jeg kørte en tur igennem på den tjek her der aften. Jeg gik ned og kiggede ved søen før. Prøv at se, der er en lille ven derovre. Upti. Hej Mikkel. Hej Mikkel Rev. Han var inde og kigge i skraldespanden før med fiskeaffald. Der var bare ikke noget i. Han var lidt skuffet. Nu er han her på parkeringspladsen og hygger sig lidt og kigger. Han ser lidt sulten ud. Stille og roligt. Går vi rundt og kigger. Så. Jamen, jeg har taget en lille aftentur herude til Hemmet på Dantec. Det ser ud til, at jeg har det hele for mig selv. Det er selvfølgelig også lidt varmt den her weekend. Klokken den er lige knap 19.50, og den siger 21 grader. Så må man sige, det der blev en rigtig sommer i Danmark. Det er charmen med, at man bare kan gå og hygge sig måske for timer. Måske være heldig at have et hug eller to, eller fange en fisk måske. Men bare det der med, at man lige kan komme ud og slappe af og nyde det. Jeg har faktisk jeg mødte Mikkel Rev, da lige der kom. Prøvede på at se, om jeg kunne tage ham på video. Det er lidt spændt på, at jeg fik ham på video ude på parkeringspladsen. Men han var der. Jeg stod og kiggede lidt på mig. Og, ja. Men han har været inde og kigge herinde ved søen. Og det er da altid fedt at se det liv og glade dage for vildt i den danske natur. Det er ikke så tit, jeg render i Mikkel Rev, når jeg går ud ind på den tekst. Vi skal prøve at lege med lidt af fisk og gummidyr uden vægt. Vi er blå og gul herude. Jeg har en eller anden fornemmelse af, at de har stillet sig nede ved bunden. Måske. Det er bare sådan en idé, jeg har. Men det er 2 timer. Vi ser, hvad de 2 timer byder på. Om der er noget, der vil bide. Om varmen bare har sat ind herude. Eller jeg bare ikke har i hovedet til at fange fisk herude her for tiden. Godt nok været svært. Det var der også sidste gang. Der blev det sådan enkelt ind lige et minut før tid. Lad os se, hvad det bringer. Jeg var vant til, at der holder 4-5 tyske biler hernede, og så man skal forholde sig lidt til at finde noget fiskeplads imellem alle dem. Det skal jeg så ikke i dag. Det er sgu let. Der er i hvert fald liv, kan jeg se. Der er fisk op. Der er liv dernede, dernede, hvor jeg plejer at finde dem med. Så det kan godt være, at jeg står et forkert sted lige nu. Men lad os se, om de ikke kommer herop, jeg vil lege med. Jeg kan jo lige rykke mig lidt over, jeg ser, om de ikke kommer op af. Der ser ud til at være noget liv hernede i hvert fald. Der var altid noget jo. Se, der er fisk op og hop. Men fra at se fiskene hoppe, og så til man fanger dem. Der kan godt være et stykke vej. Andre gange, så bier de bare.
føles som, jeg får besøg. Og så ruller en bil ind på parkeringspladsen nu. Jeg har det ikke helt for mig selv med. Det er jo kun, medmindre det er søveje, der kommer og kigger. Det ved jeg jo ikke. Prøv at være smag på noget gummidyr. Grøn, hvid, leech for fisknål igen. Vi vil fiske med blå gul til at starte med. Jeg ser, om jeg kunne være heldig. Der skulle stå en eller anden, vi kunne nok til at tage denne her. Så vil jeg ikke have tænkt med. Det andet gummidyr heller ikke har blinket.
Så der var noget, der kom der 2. Nej, vi skal ikke derind. Nu er du fuldstændig ret i. Vi skal ikke ind i alt det der krydder. Men jeg lige siv derinde. Så giver vi simpelthen ikke. Nej. Vi er ude igen, tak. Jeg ved ikke vej med det der, nej. Det går lidt mere pres på dig her. Ja, det gør vi. Ja. Lidt mere pres på dig her. Også det er det der, det er jeg ikke helt glad for. Det er noget med nogle bomber der. Ja. Sådan der. Her var det. Aftens første fisk. Okay. Træk den op, han er i luften.
Så en 2 timer vi var gået herude i Hemmet. Det blev sådan en fisk. Jeg havde et lille forsigtigt hug før på blink. Oppe i den anden ende. Jeg går stille og roligt tilbage. Jeg ser. Og jeg skulle lige være heldig at se et eller andet, jeg lige kunne tage et kast til. Men det var en lille hyggelig sø herude. Og der er faktisk godt med fisk i. Det skal man ikke tage fejl af. Og kæft en sommeraften at gå herude. Jeg kan gøre en enkelt stop herovre. Har vi tid til at tage 2 kast, 2-3 kast, så er tiden gået. Jeg vil have lov til at sige tak til jer, der følger mig og gider bruge tid på at se mine videoer. Det er jo ikke professionelt det her, det er på amatørplan. Det skal man lige være klar over. Jeg har heller ikke nogen idéer om, at vi skal op og være professionelle her. Fiskeriet, det skulle gerne være for alle. Det burde egentlig ikke være sådan, så der ikke er nogen, der ikke kan få lov til at fiske, medmindre man ikke kan overholde de almindelige gængse regler, der er. Og det er dødsfiskeriets ikke. Jamen, så om man så ikke har fanget noget, så vil jeg stadig have en hyggelig aften og en smuk aften og gå på at fiske et par timer. Men nu har jeg fanget en, og det er fint. Og de påsigtsstoffer kommer stadig op og slår her. De kommer stadig op og kigger. Bare lige fortælle. Der er fisk i. Bare roligt. Vi er her. Så jeg sige. Skulle man lige få noget at lave på et tidspunkt, når man lige har en lille smule interesse for fiskeri, så tager jeg prøve at gå ud i Hemmet herude. Der er fisk i, og det kan lade sig give sig. Og der er faktisk også nogle fine faciliteter, men det skal jeg nok lige vise her, når jeg kommer om. Nu tager vi lige og fisker færdig her. Så tager vi sidste kast, og så siger tak for i aften. Knæk og bræk til jer, der på et tidspunkt skulle med fisk. Så aftens sidste kast. Hvis han det er det, så siger det aftens sidste kast, det giver fisk. Slut. Det er pakket sammen. Lige meget hvad der sker, så bliver der ikke sat noget endegrad på. Og det så er en 12 kilos regnbuer, der kommer tøfter forbi, så er det bare sundt. Fisketiden er slut. Som jeg sagde, nu vil jeg lige kigge på lidt af faciliteterne her. Der er et rigtig fint overdæk derovre. Hvor man faktisk godt kan gå ind og så nyde sin medbragte madpakke. En gang imellem så er man faktisk heldig, at ejeren Tim, han tænder op i grinden over i pølsevognen. Så kan man mange gange få lov til at faktisk få husets regning, få en pølse med brød. Det er jo lidt fedt, at man gider at gøre noget for sine kunder. Men prøv at se her.
heroppe. Jeg kan faktisk gå ind og se, om faktisk sidder lidt i læ herinde. Prøv at se, der sidder faktisk lige der på bordet. Der er en lille ven. Lad være med det der. Du skal ikke flyve ind i der. Det behøver du ikke. Prøv at se her. Ja. Jeg blev lidt bange. Det er lidt synd. Man kan ikke rigtig gøre noget. Se om jeg kan finde ud af at komme ud. Herovre der er en lille rensebord heroppe. Der er det, der skal være. Ikke noget der. Så. Ja, det er så den. Det var min fest for i aften. Herinde. Der vi lægger lige stangerne. Det giver vi skal ikke slæve rundt på. Her. Herinde, der er betaling. Op til. Jeg kan også komme med æg. Nebel. Fiskesø. Op til. Det er faktisk også. Der er også en lille smule udsalg af lidt her. Der er faktisk også en okay toilet. Der er faktisk en okay fint toilet. Ja, det er et sted, der er faktisk fine faciliteter. Og rimelig handicapvenlig. Ja. Tak for i aften her for hjemmet. Fiskesø. Og knæk og bræk til alle sammen.